Formålet med forsøg 4 er at beregne reaktionshastigheden V, hvis afhængighed af substratkoncentrationen. Først så beregner vi reaktionshastigheden V for alle de forskellige prøver. Og det gøres ved at tage forskellen mellem absorbansværdierne ved 90 og 30 sekunder. Så hvis I kigger i kolonne 1, så gøres det ved at sige 0,049 minus 0,025, og derved får vi en reaktionshastighed på 0,024 absorbans per minut. Ja. Vi beregner nu substratkoncentrationen i hver prøve, og det gøres ved at beregne stofmængden af tilsat substrat ved formen. Stofmængden er substratkoncentrationen ved stamopløsning gange volumen ved stamopløsningen. Hvis I kigger i kolonne 5, bruger vi, så er vores substratkoncentration 0,5 millimol per liter, og så ganger vi med, for at få samme enhed, så ganger vi det med 20 gange 10 i minus 6 liter, og det giver så 0,001,25. Vi skal nu beregne koncentrationen i hver kuvette, og det gøres ved at sige stofmængden divideret med den totale volumen. Og vi bruger eksemplet ovenover os, hvor vi har beregnet en stofmængde og dividerer med vores totale volumen, som er 1000 gange 10 i 6 liter. Og det giver 0,025 millimol per liter. Vi skal nu lave en graf, som afbildes som en funktion, hvor reaktionshastigheden er en funktion af substratkoncentrationen. Så derfor er vores x-værdier, det er vores substratkoncentration, og vores y-værdier er reaktionshastigheden. Denne kurve, den kaldes en Michaelis-Menten-kurve. Nu taster vi lige vores værdier ind. Når vi så har tastet vores værdier ind, så laver vi potensregression og skriver enheder på akserne. Det her, det er så Michaelis-Menten-modellen, og ud fra den, der kan man se, at når man hæver koncentrationen af et substrat, så vokser hastigheden i begyndelsen proportionalt, indtil substratkoncentrationen bliver så høj, at de fleste enzymmolekyler er i gang med at katalysere en reaktion. Og det er derfor, at vores graf den flader ud til sidst. Ud fra den her kurve, der skal vi så bestemme de to konstanter Km og Vmax, men det kan være svært at finde det ud fra Michaelis-Menten metoden, så derfor laver vi nu en Lineweaver-Burk plot. Man laver plottet ved at sige 1 over substratkoncentrationen og 1 over hastigheden. Og et eksempel derpå, det er, at hvis I ser i kolonne 5 igen, så tager vi vores substratkoncentration, eller 1 over substratkoncentration, og 1 over vores hastighed. Og det gøres ved alle de forskellige prøver. Og det sættes ind i graph igen, og vi laver nu en ny graf. Vi har nu tastet vores data ind, og vil nu lave lineær regression på vores nye data. Yes. Og de forskellige værdier, de viser så Km og Vmax. Vi finder vores Vmax værdi ved at sige vores B-værdi i lige med 1 divideret med Vmax, og derefter beregner den ukendte Vmax. Vi skal nu bestemme Km, og det gør vi ved at sige hældningen er lige med Km delt med Vmax. Så det gør vi lige. Så får vi vores CAS-program til at isolere.
Vi har nu bestemt vores KM til at være 1,1908. Princippet i forsøg 4, eller sådan som vi har gjort det, det er sådan vi skal gøre det. Vores resultater, de er bare lidt misvisende, fordi vi har brugt de forkerte tal. Men det skal gøres på samme måde. Yes.